Den var rigtig god. Virkelig fantastisk. Jamen, jeg synes også, det er over al forventning. Jeg har ikke været i cirkus, siden jeg var barn. Det kommer i hvert fald snart igen. Jeg synes, det var helt fantastisk. Det har været mega fedt at se alle være mega modige. Det er rigtig flot. Jeg er vældig professionel. Det er helt vildt fedt og helt vildt. Næsten alt for vildt. Det var så vildt nogle gange, at vi måtte kigge væk. Dem der kører på cykler, de var mega gode. De laver alle mulige vilde stunts og sådan noget. Cyklen, det var der lige noget, der kippede. Det synes jeg også. Den der trampet stod helt vildt. De der 2 brødre, der stod på hænder og skyde balloner og alt muligt. Det var helt vildt. Yndlingsnummer var den der med æslerne. Jeg elsker dyr. Det er fantastisk. Det rammer både børn og voksne. Men jeg går måske lidt op i, hvad jeg synes, der er mest farligt. Så jeg vil sige, at det er den, hvor der er en mand, der holder en dame i en ring. Med munden blandt andet. Altså hver gang de tog et eller andet i munden og så bare svingede, mens de bed i noget, det var vildt, synes jeg. Specielt der, hvor de begge to hang og drejede rundt. Og det var sådan, jeg blev lidt bange. Den var rigtig god. Hundene var nok det bedste. De lavede sådan noget boogie og alt muligt. Klovneshowet her til sidst, det var rigtig godt. Dem med rulleskøjter, det var utrolig flot. Og den med raketten, det var mega fedt. Sindssygt dygtige mennesker. Jeg synes, det vildeste det er det der med, at det sker lige når man er der. Når man er vant til at se alt muligt på fjernsynet, der er vildt. Men det her, det er jo lige nu, mens vi står der. Kanon oplevelse. Det kan varmt anbefale til alle. Det var rigtig godt. Og især det er i børnehøjde. Jeg synes virkelig, det har været flot. Cirkus er i byen. Ligesom et eventyr. Mennesker og sjove dyr. Står der lige så alt hvad de kan. Det er rigtig cirkus.